Noget af det fede ved flyveren, som jeg godt kan lide, det er, at man får et rigtig godt fællesskab med dem, man går på hold med. Og så kan jeg også rigtig godt lide, at man selv skaber sine figurer og teaterstykket og scenerne. Der er der rigtig mange forskellige teaterleje. Der er Hi Hi Ho, der er Gadushka, Bitty Bitty Bob. Det fede med dans, det er, at man udfolder sig på så mange forskellige måder. Der bliver lavet en koreografi, men det primært faktisk er os, der laver det, vi gør. Det gør helt vildt meget ved oplevelsen. Der får vi også lov til sådan at slippe os lidt fri, altså sådan lidt freestyle, kan man egentlig godt sige. Altså, jeg synes helt klart, det sjoveste er, når man har øvet det hele igennem, og man har kostymer for alt det der, og man så skal optræde over et musikhuset på en scene med lys og sådan noget der. Det er meget, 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 meget nervøst og spændende, og også virkelig sjovt. Og man har sådan haft en lille general på inden og sådan noget. Og så står man bare om og sådan kigger ud på publikum og venter til et stykke, måske gå i gang. Det er virkelig sjovt. Alle kan være med, når det er, at man starter til teater. Der er ikke nogen, der står og sådan stiger eller dømmer eller noget på teaterholdet. Alle er bare sådan, kom, kom. Det er så fedt, når folk de er selv. Altså sådan, det er med, at man ikke er afhængig af at gøre det præcis som de andre. Det er det fedeste pis. Ja. Har en disciplin, men vi stadig kigger os. Det er noget af det allerbedste ved filuren er, at man møder rigtig mange nye mennesker, fordi der kommer folk alle mulige steder fra. Det er fedt og mega hyggeligt. Det er mega hyggeligt.